Giv mig dem. Nej, jeg kan godt være. Amalie, hvorfor har du en gren i din halskæde? Jeg faldt ned i en busk. Jeg faldt. Du falder ikke aldrig, skat. Hallo, hvem har min pungo? Den er her. Min pungo er vækko. Mik! Har du taget min pung? Den skænger til min pung. Skal jeg give mig nogle blomster? Nej, jeg tager. Okay, nu er vi ikke fulde. Nej. Vi er helt ædru. Okay, piger? Amalie, hvor ædru er du på en skala fra 1 til 10? 3 til 10. Jeg ved det sgu ikke. Jeg kan ikke Jeg kan ikke overskue det i mit liv. Okay, prøv at høre. Vi skal være stille på etage 4. Okay, jeg er lige ved at have den. Du har den overhovedet ikke, jo. Nej, overhovedet ikke. Okay, miau. Cecily. Okay. Okay. Nu. Vi skal bare skubbe, siger hun. Nej, det skubber. Hun siger sgu da ikke en skid. Jeg skal da ikke skubbe på en skid. Okay, vi er ædru piger til vi. Amalie, hvad ædru? Lad være med at fuck dig sådan op. Selv op. Ja, men Skal jeg stoppe at fuck dig selv op? Skal jeg ikke bare holde med, at du tager grenen? Får min elevatoren, skat? Nej, skat. Får hun stiv? You get nothing from me. Og jeg kan stoppe lige med. Shishini. Shishini, ja. Shishini. Men det passer på. Ikke så hurtigt. Shishini. Skat, stop. Du er ædru. Ja, jeg er helt ædru. Fuck your bliss. Nå, der. Det var smukke hotel. Der er et skilt her. Kom nu, vi skal være. Okay, du har flere fuldstændig ædru, okay? Klyngeben. Wow. Ej, hvor er jeg. Skide godt. Wow. Au, mit bener. Jeg har nu blad ude. Du har fået mig. Okay, prøv at høre. Nu stopper vi. Vi skal være helt ædru, okay?